Flæk ham! 36.000 vis. Det er det. Hvor er det vildt, mand. Jeg fylder hele skærmen, dreng. Jeg kan ikke se noget for dig, Visran. Visran, jeg kan ikke se noget for dig. Visran. What the? Gå der og lyt der, tag helt den her lille lort. Tag den helt. Hamtis. Vis. Ham der. Nej, for. Pas på, han bliver flækket. Pas på, der kommer en... Nice. Fik du ham helt? Ja. Nice. Stå lige stille. Jeg er en derovre. Jeg er en her. Mathias, der er en stor en her. Kom. Jeg kan ikke tage ham. Jeg giver den store. Kan du ikke, jo? Fuck. Shit, Mathias, stå stille. Ja, kom igen. Nej, ham der han får Nej, mig. fuck. Kom. Der er en virus her nu. Nice, det der, mand. Tag Fuck. den der Goku. Vent. Ja, jeg fik ham. Herinde i den store, mand. Første anden. Fuck, hvor det er vildt. Første og anden. Og så står lille Gavsen bare dernede. Vis, er Krass. du klar? Pas på, at du ikke bliver flækket af viruser. Hvis vi begge to bliver skudt af viruser, så er det ikke godt. Er du klar, Vis? Er du klar? Du bliver flækket med virus nu. Ja, Space. Er du klar? Space. Er han stor? Han er 11.000. 11. Hvis jeg spacer helt i en vej, så Jeg kan du synes godt... spacer nu. Vent. Fuck. Vis! Fik du ham? Hold kæft, de er store, men alle sammen. Fik du? Nej, ikke endnu. Nej, næsten. Han har ham næsten. Hvis der er en virus her, så kan jeg skyde den ind på ham. Visran! Der er en virus. Jeg kan måske skyde den ind på ham. Skyd den på ham. Ja. Jeg skal den ind på ham. Mand, så er vi tilbage igen. Mand. Vi skal lige Har du en del mere dernede? Nej, jeg har det her. Jeg fylder sådan hele skærmen nærmest jo. Carsten, hvis du vil ind og se, så kan du lige komme nu. Pas på! Sådan er det fint. Hvad fik du noget? Ja. Jeg fik ham, der var på 5. tror jeg. Shit, der er mange. En flere nu. Okay, der er en deroppe. Nej. Det er blevet mindre. Hold kæft, jeg kan sgu da ikke se noget. Jamen, der er vi også. Vi er inde på en. Jeg kan få... Jeg kan ikke se noget. Hvad skal jeg gøre? Det er nemlig lidt pisseirriterende. Man kan slet ikke se noget. Når man er så fucking stor. Sådan cirka. Carsten, du er lille. Kan du ikke skynde dig og prøve at se, om der er nogen foran mig i Visran, fordi så kan vi space efter dem. Mathias, hvad står der på din max? 52.000. Okay. Der er en her, eller lidt okay, nej. Det er lidt lille. Carsten, ham der, han er fandme lille. Hallo? Han skal være over Gå væk. Yes. Fuck, nu er jeg ikke Space den. Skal vi space en gang til, sådan der, ellers så kan jeg ikke til det. Der, det er fint. Shit, mand. Der er Space. Okay, pas lige på, at jeg ikke rammer dig. heldig. Vent. Så må du gerne. Jeg skal fandme væk, ham der rammer mig. Wow, der er en vildt store her. 14,7, jeg er stor. Ind i virusen. Der er 3 store eller sådan noget. Jeg tror det... Visran herovre, Visran. Ja, det er også det, jeg taler. Er det store? Ja, Ja, vi kan godt tage dem hernede. Bare pas på, at du ikke spacer for mange gange. De skal være... Hvor er de henne? De er hernede, Visran, hernede. Den der vej. Jamen, jeg kan simpelthen ikke se. Jamen, jeg kan godt se... Ja, okay. Jeg kommer. Gå væk! Vi prøver at se det her. Fuck, vi er ikke den første længere, dreng. Jo, vi er. Ja, nu er vi, men... Fuck! Pas på. Skyd en virus på med eller noget. Det kan jeg Fuck, ikke. han jo. bliver større. jeg skal også skyde et virus på. Ja, fuck, de er store. De skulle da større end os. Yep. Nej, jeg er ikke en skid, ja. Jo, de er. Jo. Altså, de har nok, deres max, det er nok ikke større end os. Men fuck, de er store alligevel. I bliver nødt til at skyde en virus, ellers kan jeg ikke tage dem. Ja, jeg skal lige finde en først. Mathias, kom. Jeg prøver, men det... Lad være med space i mig, så ved de, at vi teamer. Jeg skal finde en... Der er en virus lige herovre, men det er for langt væk, tror jeg. Der er 3 viruser. Hvis du kan lokke ham herover. Jeg prøver.
Altså, går han den rigtige vej nu? Nej, det er lige meget, det er alt for langt væk. Fuck det. Jeg prøver at finde en ny. Mathias, prøv at se, de prøver lige så stille at komme ind i mig. Ja, rigtig vej, det er den rigtige vej, ja. Det er den rigtige vej. Ja. Kom nu hurtigt, flækken! Flækken virus ind på ham. Kom nu! Ja. Nej, vist! Space! Flygt jo. Kom nu, du har ham næsten. Du har ham fucking næsten. Ej, hvor er det tæt på det der. Nej. Nej! Fuck! Eller en ting ind i ham. Shit, mand. Kom, jeg skyder virus ind på ham. Gå ned. Skal jeg skyde virus ind Gå på? nu væk, kom der, mand. Ja, tak, Mathias. Har du ikke? Ej, mand. Som femte. Kom nu, vi har 8 minutter. Jeg fik det. Fik du ham? Ja, virus på ham. Den lille, ikke også? Men jeg kan stadigvæk... Nej, han er fucking stor væk. Ind i en virus, Mathias. Vi må blive større, hvis... Mathias, ind i en virus. Vi kan ikke flæske dem. Ja. Jo, vi kan godt flæske dem. Kan vi? Fuck, pas på, hvis... Væk! Space mig. Nej, ikke gør det. Ikke nu. Væk, vis hånden. Nej, Mathias, jeg er fucking ligeglad, vi skal knæppe ham. Pisse ligeglad, mand. Fucking svans. Ikke flæk mig, mand. Hey, der er Oh shit! Det var det, jeg sagde! Væk, mand! Jeg kan måske få ham lukket herop. Ja. Nej! Fuck.